Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder jeg på Super Awesome, og det er en på min egen server, Megacraft. Og det er ved at vise, hvordan du laver beacon drop. Jeg sparker den. Okay, der er faktisk kun to ting, jeg skal bruge til. Et script, det ligger nede i beskrivelsen, og så plugin. Det hedder Drop Party. Ja. Og det første, vi skal gøre, det er first dp create chest. Nu vil vi create en chest. Og så har vi den her chest. Og det er det, som vi bruger. Og hvis du gerne vil have et chest, fordi det er altid det er dine items, de skal ikke dem til bruge til. Du skal også have et dp set chest chest så der skal vi klikke på sådan der, og så skal vi skulle igen for at se til nu kan vi se vi kan gøre og så skal vi lige sætte den, så koster vi dp set item point så der er en point og så chest. Så nu dropper det ud af beacon. Så går jeg chest. Bare lige den her. En diamond. Sådan. Og så den her stavn til. Ja. Så skal vi lige noget. En fik. Som sagt, så ligger jeg det her script i beskrivelsen. Det er bare lige til nærmere til det. Script test. Test i starten. Og så skal vi så er der altså de ting, din big drop, det skal drop, de skal bare lige fjerne i chesten. Og så ser så vi skal se det. I can come in. Beacon drop. Godt. Så skal vi se igen. Vi kan med til drop. Det er rigtigt. Vi dropper en 50 kommer. 3 2 det var undskyld, der var en lille fejl. Jeg skal lige prøve igen. Ja, så nu kan der være en fejl, nu kan få drop i diamond, som vi så har lagt igen. Så sender vi her. Se, nu dropper den diamond, som vi skal droppe. Det er så rimelig fedt. Som se, så virker det. Og hvis du gerne vil have den ikke til drop bare overbæk, så kan du for eksempel så vi over der. Så vi gør det igen. Som jeg kan se, så chesten bliver tom. Nu prøver jeg det her.
Det var skønt på en pik til den til at droppe for eksempel 3 gange. Det bestemmer også. Så vi ses så lidt. Tak fordi I så med. Jeg håber I kunne bruge det til noget.